Og her har vi stjernen i videoen. Hej Heidi. Hej søde. Hvor skal du nu hen? Ej, din tykke tøjdyr, du æder bare hver dag, ikke? Kan du smige til kameraet? Ja, det er så min kat. Men sødeste, ikke? Jeg skal lige have noget mad her. Så. Og så. Så. Nu skal jeg altid have noget at spise. Det var så lige min kat.